Jeg hedder Hella Juf, og jeg har skrevet en ny bog, som hedder Hjemmehjælperen Ramona og andre engelige væsner og væsentlige engle. Og den handler om forskellige mennesker, jeg har mødt, som var der og hjalp mig og guidede mig. Og til dig, der tænker, hvad er det for noget vrøvl? Det er lige præcis sådan en bog, du skal læse, fordi den vil åbne dine øjne, og den vil åbne din bevidsthed for alt det gode, der er lige omkring dig. Der er nemlig engle overalt, og nogle gange så er det os selv, der må vælge at steppe op og tage vingerne på. Men de er derude, så bare åbne øjnene. Rigtig god fornøjelse.